Hermed et kort vejledning til installation af Chrome, som er den browser, man skal bruge, hvis man vil have det optimale ud af at bruge Google Docs eller Google Drive, som det efterhånden hedder. Så lad os installere den, og det her er så for Windows. Så vi starter en browser op, Internet Explorer for eksempel, og så starter man med at lige gå i Google, så man taster www.google.dk, og her der skriver man så Chrome og søger, og det første link der kommer op her, det er Chrome browseren, og det er den vi skal have installeret, så det trykker vi på, og så kan vi se at vi kan downloade Chrome til Windows 8.7 Vista eller XP. Her der kan man vælge om man gerne vil have Google Chrome som sin standard browser. Det afhænger lidt af om man kommer til at bruge den meget. Så det kan man selv vælge, jeg er ikke lige interesseret i det. Og så kan man også her bestemme om man vil sende nogle ekstra data til Google Chrome. Det gider jeg heller ikke lige. Så siger vi accepterer og installere. Og der kan jeg godt gå lidt tid med det. Så er vi i gang med en programkørsel her, og lidt afhængig af hvordan at det lige ser ud, så kan man komme ud for forskellige ting. Det kan være, at der står, at man vil køre et program her. Ja, der kan se, der står sådan noget her, og det siger man altså bare kør til. Sådan der. Og siger man ja til det her. Og så går der måske også lige lidt tid igen. Og så fortsætter det lige lidt. Nu har den downloadet, nu skal den så installere. Og så er den faktisk klar. Og det kan godt være, at der undervejs kommer nogle meddelelser op, om man skal give tilladelser til nogle ting for ens firewall, og det siger man altså bare ja til. Og så kan I se, at den spørger, det er så Chrome, vi har i gang her. Den er altså op at køre, og der kan I så se, at man kan vælge, om man vil have den som standard. Man kan også vælge, at det skal den ikke spørge om igen. Nu lukker jeg det bare lige ned på krydset her, men det kan man sådan tage stilling til. Men det er altså Chrome, det her, som altså ligner meget alle mulige andre browser. Og man kan skrive forskellige ting herop. Og så kommer man ind på det. Yes. Det her prøver så lidt frem. Lad os lige lukke den ned, og vi er jo færdige med vores Internet Explorer her, så den lukker vi også bare ned. Og hvis man så skulle få lyst til at installere eller til at køre den, så kan I se, at den ligger hernede, der kan man altså klikke, så starter den op. Og nu lukker den lige ned igen, man kan selvfølgelig også finde den herovre ved at søge på Chrome. Oh. Så kommer den altså op som program her, der kan man altså starte den op også. Sådan der. Det var det.